Hej og velkommen til. Mit navn er Velit. Jeg er uddannet socialrådgiver og er fra FindMentor. I dag er en fantastisk dag, og det handler om, at vi skal tale sammen med Peter fra Personlig Evolution og Magnus, som er blevet citeret til FindMentor fra Roskilde Kommune. Tillad mig først at fortælle omkring FindMentor. FindMentor det er Danmarks førende mentorportal. Portalen den henvender sig primært til kommunale fagpersoner, der arbejder med udsatte borgere, og prissekundært til private kunder. Det vi gør helt konkret, det er, at vi oplister rigtig mange forskellige mentorer, kvalitetssikrer og filtrerer markedet. Vi giver en valideret database med en oversigt over de konsulenter, mentorer, kompetencer og firmaer, der er inden for social- og beskæftigelsesområdet. Det er noget, der har manglet inden for social- og beskæftigelsesområdet, fordi validering er nøglen til kvalitetssikring, og det er især vigtigt, når det drejer sig omkring mennesker og omkring udsatte borgere. Sammen sikrer vi, at det er den rette mentor og konsulent med de rette metoder og værktøjer og kompetencer, der gør forskellen. Med andre ord, så sikrer vi, at du kan træffe et mere kvalificeret valg, når det er, at du skal finde en mentor. Matchet er nemlig altafgørende for hvilket forløb, og i dag så skal vi tale med Peter, som sagt, og Magnus, hvor matchet har været exceptionelt god. Jamen lad os kaste os ud i interviewet. Velkommen til jer begge to. Og apropos det her med matchet, så har I haft et exceptionelt godt match. I har formået at rykke på rigtig mange forskellige punkter, kan man sige. Skal vi starte med at kaste os ud i og spørge dig, Peter? Kan du sådan fortælle, hvem du er, kort, og beskrive, hvordan forløbet med Magnus startede, hvad jeres første mål var? Ja, jeg hedder Peter Skærbæk og er bosiddende i Farum. Jeg finder på at investere i mig selv og mit mindset, og finder ud af, at jeg har været det, man kalder ubevidst kompetent. Så jeg har været god til noget, men har egentlig ikke vidst, at jeg har været god til det. Mm-hmm. Og det gav mig egentlig lidt blod på tanden til at give noget videre. Jeg har altid været meget så undervisende. Jeg har været sergeant i hæren og sådan. Altså, jeg har altid haft med mennesker at gøre på en eller anden måde. Men jeg har ikke tænkt det i kontekst af at være direkte mentor eller sådan coach for andre professionelt set. Men så investerer jeg i mig selv og kommer til at tænke, at det skal jeg også det her. Den vej skal jeg også. Mm. Og det mentornetværk, jeg er en del af, jamen der er der en af kvinderne, som sætter mig i forbindelse med jer. Og så går det jo slag i slag, og så bliver jeg sat i forbindelse med Magnus. Ja, kommer i forbindelse med Magnus gennem jer. Ja. Og det var sgu et interessant projekt. Altså, det her med at møde et menneske, som man ikke har nogen forudsætninger til, at jeg aldrig har mødt det og alt det her. Så ja, angstprovokerende, men fedt også. Altså. Magnus, vil du fortælle os kort omkring, sådan, hvem du også er, og hvordan det føltes det at begynde mentorforløbet? Jeg hedder Magnus. Jeg bor i Roskilde. Den måde, jeg fandt ud af, at jeg skulle være en mentor, jeg havde lige taget grundforløb 2 som tømrer, og var i gang med at kigge efter læreplads. Og det er svært, når man kommer ud, og man ikke har bekendelsen til at komme i gang med at søge og kende, hvordan man skal gøre det. Så det søger man også lidt hjælp ved. Det er noget, man har meget svært ved, hvis du ikke kender til det hele. Og der kom jeg så senere hen i kontakt med Peter igennem Roskilde Kommune, som har hjulpet mig med at komme bedre ud, hvordan jeg skal forklare mig, hvordan jeg gerne vil have det, når jeg skal begynde at komme med muligheder til det, og muligheder, jeg skal tænke på, og gøre mit mindset bedre, som Peter også var inde på, med at det kræver også noget af dig selv. Det er ikke alle andre, der skal ændre sig til, hvordan du skal have det. Var der nogle specielt råd, som Peter kom med, som du tænker, det var noget af det, du kunne bruge rigtig meget af, og som hjalp dig rigtig meget, kan man sige? Ja, at jeg skal være mere selvsikker i mig selv, at jeg skal være stadig mere imødekommende og være åben for tingene. Ja. Så. Hvordan føler du selv, du var sådan starten af forløbet kontra nu her, hvor du har været igennem et forløb med Peter? Da jeg startede der i vinters, der var jeg meget stille og var ikke så udtrykkende om, hvad jeg gerne ville, og havde svært ved det. Hvor man bare var sådan lidt, nu gider jeg ikke mere, nu vil jeg vil gerne bare have det overstået. Ja. Og i forhold til nu, så
jeg er mere åben om det, hvordan jeg har haft det, hvordan jeg gør det bedre inde i mine tanker, og hvordan jeg skal gøre det bedre med alt forhold til at gøre tingene rigtigt første gang. Ja, det er super flot. Ja. Peter, kunne du sådan fortælle sådan om nogle specifikke metoder eller værktøjer, du sådan har brugt i forløbet med Magnus, og hvordan har de hjulpet? Ja, hvordan det har hjulpet, det kan man næsten spørge Magnus om. Ja. Men jeg har jo taget udgangspunkt i nogle af de værktøjer, jeg har fået gennem min egen mentor, som kunne være, hvad er dine drømme og hvad er dine visioner for din fremtid? Ja. Hvad vil du gerne opnå? Få skrevet det ned. Fordi det at få skrevet ting ned, kan hjælpe ens hoved til ligesom at arbejde derhen af. Altså, som vi snakker om inden interviewet startede, at hvis man siger til sig selv, at det er ikke typen, der gør, men så har du også allerede programmeret dig selv til, at det gør jeg ikke, det kan jeg ikke. Og nogle af de værktøjer med at få skrevet ting ned, hvad vil du om 10 år? Hvad vil du om 5 år? Jamen, vil du være selvstændig håndværker og tømrer, var det på det tidspunkt? Jamen, men så er det det, du skriver ned, så er det det, du skal arbejde imod. Og da så den læreplads, elevplads, jeg fik sat op til at starte med, da den gik i vasken, så var det at gå tilbage til, okay, så skal vi prøve at tænke på energierne omkring os. Så er der nok noget, der fortæller dig, at du skal ikke den her vej, fordi nu er det anden gang, det sker. Hvad kan vi gøre i stedet for? Altså, så tænke, altså gå et skridt tilbage. Nu er vi gået frem, og det virker ikke, så må vi gå et skridt tilbage og se, hvad vi kan gøre derfra. Så jeg tror egentlig bare, det er sådan helt simple værktøjer i at skrive ned, hvad er mine mål og hvad er mine drømme. Og så navigere rundt om det på en eller anden måde. Men i virkeligheden også sådan ture og se tingene fra et nyt perspektiv, fordi som du også siger, så har der været 2 forsøg med det samme tømmerfaget, som ikke lykkes, som ikke man ikke lykkes med, og du fik i talsat det som energier. Jamen, og der er jo læring i alt. Altså, det er jo ikke. Det kan være et dårligt match. Altså igen det her med matchet, ikke? Altså det kan være en dårlig tømmermester, det kan være en dårlig arbejdsplads. Der kan være mange ting, som ligesom det er bare ikke matchet for dig. Ja. Og i stedet for at se det som et nederlag og tage det på sig selv og sige, jamen, det er også mig, det er galt med. Så simpelthen sige, jeg ved, jeg er dygtig, jeg ved, jeg er ihærdig, jeg ved, jeg kan det. Og det er jo det, jeg har brugt meget tid på til at starte med at sige til Magnus, jeg er sikker på, at du kan det hele. Du skal bare overveje, hvor du skal lægge din energi. Og hvis ikke det her det virker, så prøv noget nyt, og find ud af, om det virker. Fordi hvis heller ikke det virker, så prøv noget nyt. Altså, bare lad være med at, ligesom at give op. Fordi hvis man så siger selv, det går ikke, det kan jeg ikke, så programmerer man igen sig selv til, at nederlaget bliver styrende, i stedet for de succeser der. For der var jo også succeser. Der var jo nogle positive ting, og så må vi hive fat i dem, og ligesom at få båret dem op. Så det er det, der mentalt styrer Magnus' fremgang, i stedet for nederlagene. Det er jo læring. Det er interessant. Ja. Meget interessant. Så i virkeligheden så har jeg arbejdet med altså du har arbejdet med mindsetet i forhold til sådan, at de her med nederlagene, at det ikke er noget, der skal få en ud af kurs, men i virkeligheden være drivkraften til at tænke nye baner og nye ture og tage nye veje, kan man sige. Jamen også bare, jeg ved ikke om, jeg tror det var anden eller tredje gang, jeg var ude ved dig, hvor jeg havde nogle papirer med. Det er helt konkret at få skrevet det ned. Hvad vil du? Altså, det kan noget, fordi det sætter nogle andre tanker i gang. Hvad har man for nogle vaner? Er der noget, man skal ændre på netop i sin tilgang, som du siger, det her med at være åben og komme ud til mennesker, og ikke at putte sig lidt, eller sådan, og trække sig lidt tilbage. Fordi så er man jo igen, så lægger man egentlig det over på sig selv, at det er jo sådan her, jeg er. Ja, det var rigtig meget med det. Må vi spørge dig, Magnus, hvordan fungerede de værktøjer, som Peter har brugt her? Hvordan kan du sådan i talesæt fra dit perspektiv? Det fungerer meget godt, når man lige kommer i gang med dem, men når man først får dem med, okay, det lyder lidt særligt, så man skal jo lige, okay, nu prøver jeg det, så hvordan går det så? For eksempel det med at skrive noget, okay, det lyder lidt mærkeligt, sådan, jeg skal begynde at skrive noget ned, men jeg har ikke rigtig skrevet noget ned sådan rigtigt.
Ja. Men det er faktisk en meget god måde at huske tingene på, hvad man har nu at snakke om, og hvad man skal huske videre på, og hvad for en oplevelse eller tanker, ligesom en dagbog, at have med rundt, hvor du får også noget, hvis du undrer dig over, hvorfor noget er, som det er i en situation, så kan man få skrevet det ned. Så hvis du skulle sådan ud over at have fået de her værktøjer med dig, også i talesæt, hvad har du mere fået ud af mentorforløbet? Sådan, er der noget, som du tager med dig videre herfra og bruger? Ja, det er der. Jeg har fundet ud af, det første skridt, det er det sværeste. Efter det, så begynder det at blive lettere og lettere. Det synes jeg nok noget af det bedste, jeg har lært ved det, at man bare skal i gang med at prøve det og komme i gang. Og hvordan går det nu, der hvor du er? Og hvor er du nået til fra? Det går meget, meget fint. Jeg har fået læreplads, der har været siden her i slutningen af juli, hvor at jeg har været sidste måneds tid. Ja. Der er jeg blevet taget meget godt imod, og der er rigtig, rigtig glad for at gå. Peter, hvordan har du set Magnus udvikle sig gennem forløbet? Jamen altså, jeg mødte jo en fyr, som jeg havde svært ved at holde en dialog med. For jeg skulle trække meget ud af, altså jeg skulle stille spørgsmål, jeg skulle hele tiden sådan være ledende. Og det var svært, fordi jeg havde ikke let ved at læse, om Magnus han synes det var fedt, om det var noget han kunne bruge, og om han egentlig havde energi på det og ville det. Så det synes jeg var svært. Men allerede anden gang, så var der jo en accept af, at jeg kom. Og at jeg jo nok ikke var så farlig. Altså, der er jo noget det her med, at der kommer et fremmed menneske ind, som nogle andre i bund og grund har sat ind i forbindelse med. Men der var der allerede en forandring, sådan rent energimæssigt, at sidde og snakke sammen. Og så er det jo bare til, at jeg tror, fra den elevplads, jeg fik sat op, og så til Magnus selv får skabt den her læreplads, han er på nu. Altså, det vil jeg ikke tage credit for. Det er måske mig, der har plantet noget i Magnus, men det er hans egen fortjeneste ved at tage fat i skolen og bede om at gøre noget. Så det er jo det, jeg synes er fedt ved det her. Det er, hvis man kan give et eller andet, som skaber en fremtid. Du har sået frø, kan man sige, som er spire, og som har gjort, at du, Magnus, har fået sådan motivation til at selv at tage skridtet og selv tage kontakt fra at gå fra, at du var sådan tilbageholden til at selv at tage selv at tage, kan man sige, skridtet og gøre noget. Det er så flot. Og kæmpe kan du herfra, kan man sige. Ja, og det er det, jeg synes, er det smukkeste ved det, det er, at nu har jeg sgu fået læreplads. Okay, hvor kom den fra? Så der er jo sket noget, og det var også, jeg opfordrede til at skulle skrive ansøgninger, også selvom det kunne være svært at skrive og alt det her. Men få det nu gjort, altså bare gør det alligevel. Gør noget. Fordi den succesoplevelse vil jo afle en succes, som vil afle en succes, og så videre, og så videre. Og det at bare gøre noget, så er man jo en succes per definition. Det er jo ikke først, når du når målet, for så er der bare et nyt mål. Så få taget det første skridt, og det må man skulle sige, at han har gjort. Det er virkelig flot. Magnus, hvordan har det så været, kan man sige, at det er en fremmed, der er kommet og skulle guide og hjælpe og give dig de her råd, som har det været sådan nemt at sådan tage imod, eller Peter fortalte lidt omkring det her med, at det var sådan, du var meget tavs til at starte med? Til at starte med, så var det ligesom at komme ind i en helt ny skoleklasse, som skifter skole, fordi man kender ikke personen, eller den måde, som personen er på. Så man skal lige finde ud af, hvordan den anden person er som person. Men efter der er gået et par gange, så bliver det lettere og lettere, og så begynder man, okay, det er faktisk en meget smart måde at lære tingene på, og finde ud af, okay, hvordan er det her, i forhold til, hvordan man ellers har gjort det førhen.
Men var du mere modtagelig, fordi det var en fremmed, hvis man kan sige det på den måde? Men I kontra, hvis det havde været en familiemedlem, for eksempel? Man har jo altid hørt på sine forældre og andet familie, at okay, du skal gøre dit, du skal gøre dit. Men når der kommer en fremmed, så begynder man at tænke, okay, det er en fremmed, som ser på dig uden at have kendt dig før overhovedet. Hvor at, men okay, det lyder faktisk meget rigtigt, det er sådan, jeg skal gøre. Ja. Og hvis du skulle give et råd til nogle andre unge, for eksempel, i forhold til at holde sådan, der er meget lidt tilbageholdende i forhold til sådan at søge mentorstøtte, hvad vil du sige til dem? Hvis man kan, så prøv at snakke med en voksen, som du stoler på og er tryg ved, at jeg har brug for noget hjælp til at komme videre, og det er ikke familie eller venner, jeg har brug for. Det er en mentor eller en anden voksen, jeg kender. Som måske kan give det her kærlige skub på at give et godt råd, eller ligesom i det her tilfælde, kan man sige, plante noget, et frø, der kunne spire, og så at du selv kunne tage de her forskellige kan man sige, skridt, der skulle til, for at du når dertil, hvor du nås. Ja. Peter, må jeg spørge dig, hvad er du mest stolt af i forhold til det arbejde, du og Magnus har opnået sammen? Jamen, jeg er jo stolt over, at det lykkedes. For som jeg sagde, det er jo lidt angstprovokerende at skal træde ind i et andet menneskes liv, et voksen menneskes liv, og så skal komme med alt det, man synes er mega guldkorn, uden at vide, hvad virker, og hvad virker for Magnus. Altså, næste mentee, jeg får, er det jo ikke samme fremgangsmåde nødvendigvis. Der er jo nogle grundværktøjer, jeg kan tage fat i mig selv, og så bare være min. Jeg er jo fuld af energi, og yes man, lad os gøre det. Og det håber jeg på kan smitte. Altså jeg har da også fejlet, hvis man kan sige det sådan, i mit liv. Men det har jo været en læring, som jeg så først ser nu, at det egentlig var en kæmpe læring. Der var jo noget, der fortalte mig, at du skal ikke den her vej, du skal noget andet. Men det er jo svært at se, når du står i situationen, for der vil man bare gerne være tømmerlærling, ikke? Så det, jeg er mest stolt af, det er jo bare, at det er lykkedes at få skabt den der mentale connection, at hey, så giver jeg mig i kast med noget andet, og det er også okay. Ja. Og så at det lykkes. Fordi hvis ikke det var lykkes, så kunne jeg jo kigge på mig selv og tænke, hvad har jeg så gjort forkert? Ja. Altså jeg tror, det er lidt ligesom at være forældre, ikke? Altså, det gik ikke. Hvad har jeg fejlet med? Men det er jo ikke nødvendigvis en, der har fejlet. Der har bare ikke været de rigtige værktøjer til stede. Jeg synes jo generelt, det her med at være mentor og coach, det er at have evnerne til det, er jo et eller andet sted en kæmpe gave. Det er jo, enten har du det, eller også har du det ikke. Jeg tror ikke, du kan købe dig til en masse uddannelser, og det er rigtig, rigtig fint, og du kan tage en masse fancy uddannelser på universitetet, og sådan, men enten så kan du det, eller så kan du det ikke. Ja. Altså jeg har i mange år haft et vagtfirma, og det er jo i bund og grund også at være mentor, fordi du står over for nogle mennesker, som er fulde. Du skal håndtere dem på en særlig måde. Enten kan du være vagt, eller så kan du ikke. Altså enten kan du håndtere de her fulde mennesker, og meget forskellige mennesker, eller så kan du ikke. Og jeg tror, det er det samme ude i den her mentor-coach-verden, at jeg synes, det er godt, I har den her database, fordi I kan screene for, hvem virker og hvem virker ikke. Altså, så længe der er en udskilning og et input et andet sted, så tror jeg, I har grundstenene for at skabe noget stort på den front. Fordi alt for mange steder, synes jeg, at man bare lukker ind. Du rammer super godt der, fordi at, der er desværre nogle brune kar indimellem, kan man sige. Der har jo været en udsendelse omkring det på DR1 Content, hvor man har sådan synliggjort, at der er systematisk snyd, kan man sige, og at der er nogen, der ikke kan leve op til den kvalitet, der skal til for, at man kan løfte opgaven, og man tager opgaver, som man i virkeligheden ikke er kvalificeret nok til at... Men det tror jeg også, at et er, hvad man er kvalificeret til. Det er jo igen også, hvordan matchet bliver lavet. Jeg tror generelt, at det bare, at man skal finde de mennesker, som har lysten til at håndtere mennesker. Ja.
Men det er også derfor, at vi laver sådan en omfattende, kan man sige, screeningsproces, hvor vi ikke kun kigger på de kvalifikationer, de har på sort på hvidt, kan man sige, kvæg sådan noget som uddannelsesbeviser og arbejdserfaring osv., men vi kigger jo virkelig også på mennesket. Hvem har vi med at gøre? Og når vi laver et matching, ligesom her, kan man sige, så talte jeg faktisk, altså så har jeg talt med begge to, inden at jeg matchede jer, fordi så kunne jeg bedre se, jamen det er det, som Magnus har brug for, og det er det, som du kan levere, kan man sige. Så er det så resten op til, kan man sige, til den enkelte mentor. Og der skal man sådan være villig til at sige, ja, det her, den opgave kan jeg faktisk ikke tage. Og det er det, der mangler lidt. Jeg tog jo heller ikke, I tilbød mig en opgave mere, og jeg kunne godt se, jeg havde ikke tid, og jeg havde ikke overskud til det. Og for mig, der er det vigtigt, at jeg ved, at jeg kan være 100% til stede. Magnus, det er jo sådan, at altså matchet er jo altafgørende for det vellykkede forløb, og det her forløb har jo været super, super vellykket. Hvordan kunne du mærke, at I matchede rigtig godt sammen? Det kunne på den måde, at man faldt i ro. Man følte, som om man snakkede stille og roligt med en, man har kendt meget længere tid, man har. Og at du føler dig tryg, og du kan jo snakke om nogle af de ting, det er jeg ikke så glad for at snakke om. Kan man snakke om det med mentoren? Det var faktisk en meget dejlig følelse. Og det tænker jeg også noget, det at have et rigtig godt forhold mellem ham, der bliver mentor, og mentoren, som jeg tror også er svært at få gjort nogle gange. Jeg tænker, man bliver hørt på en anden måde, end man gør ved dem, som har hørt på en hver dag-agtigt. Det tænker jeg er en af mulighederne i hvert fald, at man bliver hørt. Ja. Som du også sagde før, du sagde et eller andet med, at det her med, jeg har ikke nogen historik på dig, så jeg har ikke noget med, hvordan du har været, eller sådan. Så jeg er ikke forudindtaget omkring, hvad jeg skal opnå med dig på en eller anden måde. Så ja, det tror jeg er en stor ting. Magnus, hvis der er noget, du kunne gøre anderledes igennem forløbet her, hvad vil det være for eksempel? Der er ikke noget til selve forløbet, men det er, at jeg skulle have gjort det lidt før. Sagt ja til, at jeg gerne vil have sådan her forløb. For det har virkelig gjort noget for mig, at jeg kommer i gang med at lave noget nyt, og får også hjælp til det for nogle fremmede. Hvad for et værktøj, jeg har givet dig, har virket bedst for dig? Jeg vil nok sige det med at skrive ned. Fordi det hjælper en med at huske de ting, som man har sætter tankerne til. Ja. Igen det der med, at det overhovedet har virket, det er jeg jo bare rigtig, rigtig glad for. Men jeg gav dig nogle forskellige værktøjer, og det er jo netop, kan vide, hvad der egentlig har virket bedst. Ja. Og det er fedt nok, at det er det med at skrive ned, fordi det er et af de stærke værktøjer. Når man får det ud gennem hænderne, så husker man også bedre. Ja, nu stjæler jeg lige din mikrofon. Det er helt i orden. Det er helt i orden. Jeg synes, det er et meget relevant spørgsmål, og et godt spørgsmål. Godt. Tusind tak til begge to. Tak for at dele jeres oplevelser og indsigter. Det har virkelig været inspirerende at høre om jeres rejse sammen. Jeg håber virkelig, at vi kan inspirere andre unge og voksne, såvel som voksne, som kan man sige, søge deres perfekte match også igennem findmentor.dk. Tusind tak for muligheden. Og tak for jeres indsats, fordi som sagt, hvis ikke I giver folk muligheden for at komme ind og være mentor, så får I heller ikke de stærke karakterer ind, som I garanteret har. Så I skal også have tak for at give mulighed for den platform og være en del af den database. Og med det, så afslutter jeg interviewet. Hvis du sidder derude og tænker, hvem er Find Mentor, eller jeg vil gerne læse mere omkring hvor Find Mentor og tjenesterne, så klik ind på findmentor.dk. Tak for at du så med.